har om adjektiver. Adjektiver er det samme som tillægsord. Et adjektiv lægger sig op af substantiver og pronominer. Det er navneord og stedord. For eksempel, så kan man tage den her sætning, han er pæn, hvor at det er pæn, der er adjektivet, vores tillægsord, og han, det er vores pronomen, et stedord. Det kan også være en pæn mand, hvor at pæn igen er vores adjektiv, men her er der tale om et substantiv, manden. Adjektiver kan bøjes, og adjektiver bøjes i første grad, anden grad og tredje grad. På latin hedder første grad positiv, anden grad hedder komparativ, og tredje grad hedder superlativ. Hvis vi for eksempel tager adjektivet pæn, i første grad hedder det pæn, anden grad pænere, og i tredje grad pænest. Lærere er ofte meget glade for de latinske betegnelser, så det er en rigtig god idé at lære de latinske betegnelser. Positiv, komparativ, superlativ. Grim for eksempel, adjektivet grim. I positiv hedder det grim, komparativ grimmere, superlativ grimmest. Und, under, ondest, flot, flottere, flottest osv. Adjektiver med én stavelse bøjes således, at i anden grad sætter man et er på, og i tredje grad sætter man et est på. For eksempel med sweet. Første grad sweet, anden grad sweeter, tredje grad sweetest. Man kunne også gøre det med fine. Fine, finer, finest. Adjektiver med 3 stavelser eller flere stavelser bøjes anderledes. De bøjes således, at i anden grad sætter man more foran, og i tredje grad sætter man most foran. For eksempel med wonderful. I første grad hedder det wonderful, i anden grad hedder det more wonderful, og i tredje grad hedder det most wonderful. Man kan altså ikke sige i første grad wonderful, og så i anden grad sige wonderfuller, og i tredje grad wonderfulest. Man sætter derfor more and most foran. Adjektiver med 2 stavelser kan være lidt tricky, da at de som hovedregel bøjes som adjektiver med 3 stavelser, altså hvor man sætter more og most på, for eksempel stylish. I første grad hedder det stylish, anden grad more stylish, og tredje grad most stylish. Men hvis adjektivet med 2 stavelser ender på er, le, ow eller y, så bøjes det som dem med 1 stavelse. Så angry for eksempel, det slutter på et y. Og når det slutter på et y, så betyder det, at i anden grad har det vokalskift. Så y'et, det bliver til et i, det bliver yr. Så i første grad kommer det til at hedde angry, anden grad angrier, tredje grad angriest. Man kunne også gøre det med slender. Slender slutter på er. Første grad slender, anden grad slenderer, tredje grad slenderest. Man kan også gøre det med shallow, da shallow slutter på ow. Husk, der er mange undtagelser. Uregelmæssige adjektiver bøjes ikke som alle andre adjektiver. De skiller sig ud og bøjes på en helt anden måde. For at finde ud af, hvordan pronomen de bøjes, skal man slå op i en ordbog. For eksempel good. Good er et uregelmæssigt adjektiv. I første grad hedder det good, men i anden grad hedder det ikke gooder, som man måske vil tænke, det vil gøre. Her hedder det better, og i tredje grad hedder det ikke good, men det hedder best. Det er det, som gør det til et uregelmæssigt adjektiv. Little er også uregelmæssigt. Her hedder det little, less, least, og igen bad. Bad er også uregelmæssigt, og derfor hedder det ikke bad, badder, baddest eller bad, more bad, most bad. Det hedder bad, worse and worse. Nu vil jeg fortælle jer lidt om falsk komparativ. Ordet komparativ kender vi jo, det har vi hørt før. Det er det latinske navn for anden grad. Hvis vi for eksempel tager et eksempel med adjektivet god, bedre, bedst, og sætter det ind i sætningen, hvor vi på dansk
kan sige, han er en bedre hund. Det kan vi godt sige på dansk. Men på engelsk, good, better og best, hvis vi oversætter denne sætning direkte, kommer det til at hedde, he is a better dog. Og det kan man ikke sige på engelsk. Det er det, der kaldes falsk komparativ. Fordi vi indsætter ordet her, uden at der bliver sammenlignet med noget. I stedet for, så kan man sige, he is a good dog. Hvis man gerne vil have brugt et adjektiv både i komparativ, så det hedder better, så skal der sammenlignes med noget. Og derfor bliver vi nødt til at lave en sammenligning, så man kan sige, he is a better dog than yours. Så havde det været rigtigt. For at tage et andet eksempel, kan vi tage ordet gammel. På dansk, gammel, ældre, ældst. Det er normalt at sige på dansk, hun er en ældre dame, og det kan man sagtens sige. Men hvis man skal oversætte det direkte til engelsk, vil der opstå falsk komparativ. Old, older, oldest. She is an older woman. Det kan man ikke sige, når der ikke bliver sammenlignet med noget. Det er forkert. Hvis man gerne vil sige, at hun er en ældre dame, så skal man sige, she is an old woman. Vi kan dog godt bruge older, hvis vi sammenligner med noget. Så skal der for eksempel sige, she is an older woman than my grandma.